Er I bare lige 4 prinsesser her, eller hvad? Det kan man sige ja til. Det er lige til. Hej Bertha. Høj, mor bliver helt træt. Nogle dejlige røde kender du har, Marie. Og så tog man den bare lige på knæene på hænder og så pytte lige, det synes jeg. Ja, det var bare det hele. Jeg tænkte bare på, at det var skønt. Måske ikke nogen, der var to til dig. Ja, det er for mørkt til, at kan du have billeder med den her. Så Marie, pas på. Det er godt, ven. Og der sidder Maja oppe på taget. Hvordan er du kommet derop? Jeg kravlede ned fra det ryster. Jeg kan få huset til at ryste. Ej, hvis på det ikke vælter, ikke også? Så holdbart tror jeg heller ikke, det er. Nå, næv den lige. Ej, det var lidt uheldigt så. Den lige hos mig i måsen. Næv den der lige i måsen, siger du. Prøv at køre ned engang. Prøv at se, det er mig, der går. Jeg skal lige se op på taget. Ej, jeg tror, du skal lade være at klatre mere deroppe, ikke? Fordi... Du skal altså passe på. For nu så. Da det gik hjem, så gik du rigtig på din ben. Du følte efter den. Hvad er der, Marie? Ja, de var lidt tunge, de sten, ikke også? Ved du hvad? Du så altså, at de gik hjem, og ved du hvad, så gik du rigtig på dine ben. Okay. Ligesom mig, far. Ej, hvorfor du ikke gik ved siden af min fod? Hvorfor du ikke gik efter vores Hvorfor du ikke gik efter min fodspor, far? Fordi jeg lige sidder her og filmer. Hej, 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 hej.
Hej. Er der lige telthygge her måske? Så er det forår. Der arbejdes ihærdigt. Hvorfor er Marie sur? Jeg sagde bare krak, krak. Yeah! Marie? Marie? Igen? Vi jager dem. Vil du igen? Vi jager dem. Ja, det er godt. Også mig, også mig. Så, den her vej opad. Yeah! Den her vej. Og den her vej. Yeah! Flere! Ja! Det er ligesom flædsen. Hvad laver I? Dej. Til hvad? Til pizza. Pizza på Ibiza. Det lyder godt. Det glæder jeg mig til at smage. Goddag. Der skal lige gå i. Jeg vælger. Den så ikke lidt bulet, den der? Nej. Nå. Den skal altså blive bulet, far. Ser den det? Det må jeg også sige, den bliver. Ser det godt ud. Ser det super lækkert ud. Le pizza. Le pizza. Men der er først fandme også de tre andre, ikke også? Du skal ikke putte det hele på de der tre. Kan du danse, Marie? Ej, vi skal ikke se fjernsyn nu. Prøv lige at danse. Prøv at kigge på mor. Og så dans. Det er jo godt. Nej, det må hun ikke, for hun burde der. Hun kan så have dem på uderne, ikke? Slet ikke. Nå, giver I den over? Ja.
danse lidt. Selma og Marie holder kaffeselskab. Kan du vise en kop, Selma? Hvordan ser det ud? Øj, hvor er de fine. Så får de melon til. Marie, drikker du også kaffe? Ja. Må jeg se? Au, min finger. Har du ikke mere? Ja. Er det en god kop kaffe? Hvad laver I? Vil du have lidt flere kager? 1, 2 og 3. Må du få. Pluk, pluk. Han ser træt ud. Hvorfor? Hvad tid har du været op? Så vi kan få gang i kaffeslaget. Du kan gerne bede om lidt kaffe. Meget gerne, tak. Okay, så får du. Marie er syg. Hun er hjemme i dag sammen med sin mor. Men derfor kan man jo godt invitere på kaffeselskab. Så det gør hun lige. Smager det godt, Marie? Ja. Kan Marie tage ud ærter? Ja, det kan man godt. Godt give hende en. Jeg går ind. Hvad får I? Smoothie. Hvad smager det af? Banan.